Hej og velkommen til denne video. I dag spiller vi The Mimic Chapter 4, og vi er på stage 2. Som I kunne se i den anden video, så endede vi så her, fordi den var så lang tid. Men lad os bare gå videre og dræbe os selv. Vi kløb. Let's go. Oh, hell nah. Oh. Det var chapter 1. I'm getting dive. I know, fine. I'm clean. What the actual is this? Actual. Skal vi klikke på dem? What the f... Jeg hørte lige en syg knirkelød. Okay, der That's just funny. Jeg kan godt tro... Ej! Oh, her hell nah. It. What is wrong with you? Der er så meget monster. Jeg går herind. Nej, det kan man ikke. Vi skal ind i et hospital, tror jeg. I really do not like this. Den dør her. Åh oh my god, vi skal ind her, Hvad er der herinde? Oh god. Ikke en skole. Ikke en skole, nej. Oj. This is a hospital. Det er seriøst et hospital. And it's fucking scary. It's disgusting. Hvad er klokken? 12. Ej. Ej, det mener du ikke. Det betyder, at vi skal gemme os for et eller andet. Nej. I'm gonna just do like this. Bye bye, bitch. Bye bye, bitch. Close this shit. Bye bye. Du kommer fucking ind. Luk den. Jeg hørte et eller andet. Så tag dit lys væk. Jeg hørte et eller andet. Tag dit lys væk. Du holder på lige at gå ud og kigge. Prøv lige at gå ud og kigge. Nej, jeg kigger bare igennem de her riller. Nej, hold op, prøv lige at gå ud og kigge. You can do that shit, I can do that. Hold op, vi skal altså gå videre. A butterfly. Oh hell no. Oh hell no. Oh hell no. Hvem gør det? Det er ikke mig! Jeg kan ikke gøre det så. Jeg tror, vi skal ud. Nej, hvem hvis den alarmer monsteret? Oh, fuck dig, jeg er ud. Jeg er ud. Nej. Jeg var stadig skjort. Kom nu! Ud med dig, vi skal collect ting. Nej, jeg er fucking terrified. Kom nu! Hellna. Oh hellna, jeg har hørt something. Jeg hører seriøst lige noget. Oh fuck. Altså mig. Mit keyboard. Kom nu! Hold nu, lad nu være, du ødelægger videoen. Kom nu. Okay. Hey, what the fuck, he delete monster. Gå lige tilbage, så jeg kan se ud. Hvad er det, der er stået ud? Fuck. Fuck mig! Fuck mig!
Hi, man. Alle banken er virkelig højt lige nu. Sådan en like. What the fuck, I hate you. I hate you. Oh, oh my god. Undskyld video, mand. Hallo, det er så creepy. Okay, ved du hvad? Jeg er ikke bange. Oh, you ain't scared? Jeg vil bare se okay, det monster. Åh, oh, du vil gerne se det. En classroom. Det fortryder du, når du ser det. En classroom. Så det er en skole. Det er ham, der ramte så hårdt, by the way. Kom så. Kommer den derfor? Han. Kom. Hell no, that's terrifying. Oh dear. Hvor er den? Kan man lige gemme sig her? Okay. Ah. The monster invisible. The fuck? Måske har den fundet os. Rolig. Tandslapper. Oh. Ej, så farligt er det heller ikke. Slap nu af. Ej. Ej, så fik jeg... Ej, seriøst, mit hjert bunker sådan og... Jeg kan lige prøve at tage mit hjert hen til mikrofonen. Sjov, at man kan ikke høre. Okay. Vel. Bare lige tage dit hjerte ud af brystkassen. Yes, jeg prøver at tage mit hjerte til mikrofonen. Okay, så nu ved vi det. Det begynder at ryste ved samt den høje ved os, og så et eller andet monster, så bliver det synligt. Jeg er ikke engang bange. Nej, du er ikke bange. Jeg går ind på pigernes toilet. What is in here? Is there something in here? Åh, der er perfekt lille gemmested lige her. Ej, herlede, det skal vi ikke. Kom. Ja, det er en skole. Så har vi ikke fundet ud af, eller hvad? Oh hell no, I hear something. Nå, hvad er det der med? Kan du ikke lige prøve at åbne den? Kom nu herhen for helvede! Ja, det er der! Oh my god! Jeg gør bare lige... Vi skal altid bare åbne dem for... Jeg ser om der er noget inde i dem, eller om bare gør klar. Så vi kan gemme os i dem. Der! Og en mere ting. Jeg kan ikke tage den. Jeg har den. Jeg er stuck. Ja, jeg har den. Luk nu døren!
Kan det komme herind? Vi så får en til at se det. Den er lige herhen. De griber dem herhen, jeg tror de er for høje. Nå, nå, nu fik du den også at se. Han er bare gået tilbage i mørket. You're welcome! Oh my god. Min krop fucking ryster. Er den her hen? Nej, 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 den er ikke engang i området. Området. Fik du chok? Dit fjerde skriner. Nå ja, jeg har det der green face på, har jeg ikke det? Ja, det har jeg. Helt klart. Jeg har givet gang. Oh, he's coming. He's coming. He's coming. He's coming. Oh my god. Oh my god. Det er jo så meget scary. Kom nu. Vi er nødt til at finde det sidste. Kig lige, hvor lang videoen er. Jeg har ikke taget pisse lang. Ja, som 12. Hvad? Er der et skab? Der er et skab her. Selvfølgelig skal der også lige være mørkt. Okay, vi har tre ting korrekt, så. Jamen, det er ikke engang mange. Ja, vi skal have 15 ting. Der, jeg har fundet mere. Jeg bare lige... Hey, hvad fuck? Jeg har fundet to ting. Den er bare under mig. Den er under os. Tror du, nogen kommer herop? Det tror jeg. Jeg venter lige lidt. Okay. Nu kan du få lov til at åbne. Hvorfor? Den er hernede. Jeg er døde. Hvordan? Ja, monster kom jo. Wait, what? Er der monster heroppe? Ja, han var rigtig grim. Han havde sådan en klam maske på med en lang næse. Ej. Og jeg har virkelig lyst til at leave lige nu. Det var fucking terrifying. Jeg havde gemt mig alt muligt shit. Og så kom han bare lige til at sige. Jeg havde ikke gjort noget. Jeg var gemt alt muligt. Og så dropte han mig. Og nu er jeg bare i starten. Søs, der var lige et monster, der løb efter mig. Hold da kæft, mand. Kommer du ovenpå? Ja, hvis jeg kan huske vejen. Okay. Okay. Fordi det er sådan... temmelig meget, man skal igennem for. Kom der noget, er det ikke det? Okay, jeg har lige fundet en mere ting. Okay, nu mangler vi kun 9 tilbage. Det er okay. I hvert fald bedre end 3, tror jeg, det var. Jeg døde igen. Amber ved trappen. Just saying.
Jeg fik lige hjertestop. Så er det kun mig, som skal klare det her. Ej. Ja, fordi han camper hele tiden med fucking den der klamme trappe. Ej, prøv en gang til. Jamen, jeg har lige gjort det en gang til. Jeg er død igen. Ved du hvad? Hvad? Skal jeg bare dræbe mig? Okay, hvis du prøver igen at dør, så dræber jeg også mig. Oh, hell no. Oh, hell no. Jeg nåede at gemme mig. Jeg nåede at gemme mig. Jeg har gemt mig. Jeg så ham. Åh, han er tæt på mig. I can do this. Jeg er død igen. Så jeg skal dræbe mig? Ja, fordi han kan faktisk temmelig meget teleport, fordi han var der ikke, og så dukker han bare lige pludselig op. Bare sådan lige pludselig. Eller så er det en af de der klamme mennesker, hvor de kan gøre så usynlige et lille stykke tid. Ligesom i chapter 2. Jeg har fundet en nøgle 3. Ja. Så det var mig, der sidder i starten og bare lige ved at få hjertestop. Og jeg er sådan død 4 gange. Okay. Eller skal jeg dræbe mig? Nej, jeg prøver en gang til. Okay, jeg er snart på hende. God damn. Det hørte jeg. Jeg er klar. Okay, er du ovenpå? Ja. Og gemmer du der? Gemmer du der, hvor jeg du gemmer? Og den der, vi gemte sig i, på, hvor du lige pludselig så gik på hjørnet, og så fandt du den der ting. Åh, oh, fuck, der er en der efter mig. Jeg går efter! Kom nu! Op! Han er fucking terrifying, egentlig. Like, no joke. Kom. Nå, med lys. Har du lys på? Væk med lys. Væk med lys. Væk med lys. Lys. Oh my god, jeg kan ikke åbne den. Det må du gøre. Hvad med mig skal vi gå? Åh, han er. Og den er der. Nej, prøv vent. Hvad sker der, hvis vi har den åbent? Tror jeg ikke, det kommer til at gå så godt. Nej, hallo. Kom i. Stod der. Var det toren? Jeg tror det er toren. Jeg tager bare lige toren på. Fuck.
Du ved ikke, hvor tæt han er på os lige nu. Nej, Ingrid. Nej! Hey. Nej, gør ikke du ham. Okay, kom. Nå, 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 nå. Det er din skyld, jeg prøver at lukke den! Man dør, hvis den er åben, det er din skyld. Nu ved vi det. Oh my god, men du skal jo ikke gå ud over Spekto. Nej. Kom. Åh, nu skal vi... Virkelig, nu lyver jeg engang. Næste gang jeg dør, så lyver jeg. Nej. Okay. Nu skal vi... Oh my god, vi kan bare ikke ende videoen, inden vi er færdige med den her. Nej. Og den er allerede gået så 22 minutter. Ja. Kom nu bare på i dem. Ja. Yder der en monster, som måske dræber en. Bro, what the fuck? Hvordan oh, hell no. Oh, hell no. Hvordan kunne den få mig ind i en vent? Eller... Hvor er du? Jeg gemmer mig. Hvorhenne? Jo, monster er tæt på mig. Det er det eneste, jeg går. Og der er pisse nok. Er du ovenpå? Nej. Jeg er nede. Ej, jeg har ikke nøglen. Jeg har monster uden at være tæt på mig. Monster er også tæt på mig. Det gik lige væk, jeg kan også komme tilbage tilbage. Og der er turen, kan lige gå ud. Jeg har nummer key 2. Det må så være til en anden dør. Ja, jeg ved godt, hvor det skal være. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg ved godt, hvor den skal være. Ved du det? Ja. Kan jeg ikke bare sådan, at de der må dø? Og sådan ting. Nej, hvorfor dræber du dig selv? Det gør jeg heller. Jeg prøver faktisk at komme om på. Oh hell. Oh my god. Jeg skal have en bryst for virkelig meget. Den er også tæt på. Var jeg død? Ja. Men seriøst, jeg var lige deroppe. Hey.
Kan du ikke krydse grind op eller sådan noget? Jeg synes, vi var lige der. Jeg så den lige. Jeg var sådan lige dernede, ish. Og den er her igen. Or something. Eller sådan oven på. I don't know. Men der er noget, jeg skal fortælle dig. Jeg skal fandme ind og få den nøgle, og så bare gå om på. Har du lige gået ovenpå? Nej. Og lige her. Og lige her. Du tjekker. Nej, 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 ikke gør det, ikke gør det! Han er der ikke, men okay. Ja, ja. Han er sådan. Her han er han. Men der nu var han. Det kan også være på. Ja. Ja. Det kunne du godt. Fordi den ryster han. Ja, han er her sjov, mig ikke. Oh, you little. Hey. Man må. Jeg skulle lige tage band, men det må man desværre ikke. Jeg går snart ovenpå. Jeg går med. Jeg går med. Vil du med? Altså, kan du køre den? Jo. Jo. Men det er nok ovenpå, fordi den er ikke her nu. Så gå ovenpå. Skal jeg? Ja, hvis du. Ja, hvis du gider. Knav på. Jeg så ham. Oh, hell no. Han er lige sådan, lige over os ovenpå. Der går den ned. Ej, den fundet mig. Oh damn. Ja. Hold da, den er snart en halv time, den her video. That's not good. That's not. Nej, jeg nåede ikke engang at få nøglen med. Rest in peace. Hvor jeg har nøglen? Om for helvede. Kom. Om for helvede, bare lige vent. Sådan, like, ekstremt tæt på os. Ja. Just. Okay, godt. Hallo, den er snart gået 30 minutter. That's not good. That's not good. Au, hvor pig er i mit hoved. Okay, kom så. Nøglen hertil. Kom nu! Ja, kunne ikke. Ja. Key 1? Man skal have en nøgle 1. Jeg har key 2. Det er nede under. Man skal have en nøgle 1, og det er nede under. Det gør du selv. Og kom nu. Okay. Kommer du eller hvad? Get out! Ah, what the fuck?
siger, at du skal åbne den dør, så åbner du den, når jeg har løber. Eller bare gå hen til den næste. Men jeg... Er du død? Ja, jeg åbner døren, så har man jo dræbt mig. Kan man ikke bare sådan slutte den at sige, at man ikke klarer mere, så lave en ny en? Vi ses i næste video. Vi skal nok lave en mere video her. En halv time, det er måske bare lige alt for meget for en video. Men vi ses i næste video.